Hej så allesammen. Velkommen til en episode inde fra Pace Prison. Ja, Pace Prison. Det ja. Der har jeg så lige startet med Pace Prison med Kid Puppy. Og der tænker jeg, at vi lige viser rundt. Her så er der grøn blok, vist, og så rød blok. Og så kan man vist et eller andet herinde. Jeg optager. Det var bare min lillebror. Det var ikke være stille. Jeg er ikke irriterende. Okay, prøv lige at dræbe. Hvad får vi ikke en pind ud af det player? De er bo. Ej, hvad laver vi, mand? Ej, stop. Får man en lille penge det her? Nej, Jone. Det gør det bare. Okay, se. Nej, det er Netherstar. Løb! Det er Netherstar, sådan. Løb! Okay, hvis vi... Så dør nu ikke. Kom ind på Pace Prison. Der kan man... Link i beskrivelsen. Til serveren. Kom ind og join. Join serveren. Den er ikke så god, men... Prøv Prison. Den er god, synes jeg i hvert fald. Kid Puppy er bare den, vi spiller på. Næste gang kan det godt være, at det bliver Prison. Så ja. Tak fordi I så med i den her episode af... bare et eller andet. Lad os se. Det, jeg ved ikke... Hvordan skaffer man penge? Okay. Jeg skriver lidt sådan forkert, men penge. Spørgsmål så. Tak. Hvis I kan høre det, at det blæser udenfor. Ja, jeg sidder så i min lejlighed så. Vi ses. Hej hej. Vi ses YouTube. Hej hej YouTube.